KIF Kolding København. Bemærk lige en pæn overraskelse i deres startopstilling, nemlig at Lasse Andersson spiller på venstre bak i stedet for Bo Spillerberg fra start. Stefan Hundstrup er på venstre fløj, Simon Jensen på højre, Thorsten Lagen på stregen, Lukas Karlsson som playmaker, Lars Jørgensen begynder på højre bak, og Kasper Witt i mål, og Lukas Karlsson bytter forsvarsangreb med Joachim Boldsen. Og Bilal Schumann har altså valgt at begynde med Lars Jørgensen på højre bakpositionen, således at han kan komme hurtigt hjem forsvarsmæssigt. Der var også mulighed at lade Lasse Bosen spille der, men Bosen og det der med at dække op, det er ikke et godt mix. Nej. Lasse Bosen er kommet ind på højre bakpositionen. Ej! Et mål. Klaus Møller. Der kom lige en Kasper Witt hånd på afslutningen fra Lasse Mikkelsen. Skyllerne kan ikke bringe sig en skudposition, der er favorabel. Det vil da blive målmandsspillet noget lettere. Lukas Karlsson indtil nu kampens bedste skytte. 3-1. Håb fra Karlsson. Og det er lige nu lige godt og vel forskellen, eller lige knap og nap forskellen. 6-4 til Kolding. Jeg glæder mig til at se Lasse Bosen, om han virkelig kan smide den underhånd afsted. Fordi forsvaret bliver jo fuldstændig stående tilbage. Det er godt lavet af Lukas Karlsson. Det er godt lavet af Rokas. Indspil til Thorsten Lagen. Han får i hvert fald et lille kvarters tid at hvile sig i nu, Claus Møller Jacobsen. Der er pause i Skjern, og KIF Kolding København er så foran med 11-8 efter de første 30 minutter. Jeg kom til at lave nogle mål. Så 8 basser på 30 minutter. Det vinder man ikke mange håndboldkampe med. Det er, jeg tror, vi begynder at nærme os noget historisk her i Skjern. Jeg tror ikke, jeg kan ikke mindes 8 scoringer på en første halvleg. Og Kolding fik jo den gode afslutning. Ellers så det ikke meget bedre ud. Og det er i hvert fald alt for tidligt at afskrive nogen som helst. Lasse Andersson. Prøv lige se her. Centrerer det noget mere omkring ham her. Og Lukas Karlsson. Lidt trukket skud her, hvor Winkler kommer sådan, og Børm kommer for sent. Hej! Hårdt passet. Lasse Andersson. Og i stor redning af Kasper Witt. Og så kom Kolding foran. Thomas Bro var det, der brændte en stor mulighed. Brun, som jo har genoptaget karrieren. Go. 15 sekunder tilbage. Meget fokus på Claus Møller Jacobsen og Henrik Mølgaard. Skal det blive unge Alexander Nielsen, der kommer ind og tager afslutningen? Det afgøres nu, for der er 5 sekunder. Han kommer her. Og kommer ikke fri. Jamen, Skjern, de spiller jo slet ikke på mål. Og nu skal de skyde på mål efter tid. Og det bliver en opgave for Henrik Mølgaard. Det
det så så meget mærkeligt ud, fordi de kom ikke til at gå på mål. Altså, de har haft helt time-outen til at se, hvor mange sekunder der var igen. Har Mølgaard lidt Mikkel Hansen håndled? Lad os se. Ni mål i kampen har han lavet indtil videre. Henrik Mølgaard, han skal finde noget plads omkring Bolsen og Rokas. Nej! Han gør det! Henrik Mølgaard! Hvor er det sindssygt, det her! Fuldstændig sensationelt, og der vil hele tiden være problematikken. Nej, hvor er det vildt! Om Mølgaards fod, den var, hvor den skulle være. Fantastisk afkast, mål nummer 10. Var på vej ud af kampen, men så lige pludselig kom han ind igen, og så bare hamrede han bolden ind. Og lige nu får vi i hvert fald testet fundamentet i Skjern Bank Arena. Hold op, hvor det koger. Den får ikke en skønhedspris, men vi vil huske den for dramaet. Vi vil huske den for den vanvittige afslutning. For det mål, der gik ind bag Kasper Witt efter tid, sat ind af Henrik Mølgaard.